tegnet og lavet street art, siden jeg var 7 år gammel. Hvor at jeg som barn lavede en masse lort, vil jeg sige, som street art artist. Spraymalede ulovligt, politiet kom og ændrede os. Super fedt, man var lidt rebelsk dengang, tror jeg. Jeg kom i gymnasiet. Jeg var ikke super bolig. Jeg vidste, jeg skulle lave noget helt andet. Jeg vidste, jeg skulle være kreativ, og jeg skulle lave noget med mine interesser, som at tegne og spraymale street art og graffiti. Jeg arbejdede i 2 år som barista på en kaffebar, og valgte så til sidst at sige mit job op for at gå selvstændig. Og siden da, der har det været et eventyr. Når jeg starter ud på et nyt projekt, så går jeg altså igennem 4 faser. Tegningsdelen, hvor jeg sidder og nørder med min blyant og min tusser. Hvor jeg egentlig bare, kan man sige, jeg tegner egentlig. Jeg har sådan en visuel idé omkring, hvordan tingene skal se ud. Og så tegner jeg efter egentlig, hvad det er, min visuelle idé går ud på. Når min illustration er færdig, så går jeg over til mere den kreative del af det. Hvor jeg overtegner min illustration på et lærred. Hvorefter jeg tegner den op og begynder så småt at spraymale den. Når den fase er overstået, så når jeg ind i slutningsprocessen, hvor det er, jeg igen gennemgår hele maleriet. Her der går jeg virkelig dybt med alle mine detaljer og retter de sidste rettelser inden for det. Og så er jeg færdig med det. Jeg er enormt glad for provokerende kunst. Og det er lidt det, jeg prøver egentlig på at udføre, men uden det bliver alt for provokerende. Min inspiration til mit arbejde, det er meget baseret på alle mine interesser. Jeg er enormt stor animationsnørd og kender alt til animationen. Derfra der får jeg enormt meget inspiration i forhold til at tage forskellige kendte karakterer og omkarakterisere dem i alle mulige former. Jeg vil enormt gerne lave min egen skateboardkollektion med mine egne illustrationer. Derudover så er en af de helt store drømme, det er at få lov til at lave min egen streetwear-kollektion, som kan blive solgt i udlandet, men også blive solgt herhjemme i København. Den største opnåelse for mig nogensinde, det er at få lov til at tegne en illustration til virksomheder som Disney og Pixar, Warner Brothers. Kæmpe virksomheder. Mit navn er Julie Andersen. Jeg er 24 år gammel og bor i København. Og så arbejder jeg som illustrations- og street artist.